skal have reddet, så skal banen sættes op til 100 cm. Muligvis Søgaard fra Rosgaards Rafina med start nummer 7 krydser altså klar, og herefter er det mere Hansen krydser Ini med start nummer 8. Banen skal sættes op til meter, og du har længere, hvis jeg tager meter. Men så er det kun de to, der skal springe.